Det er jo 3 gode grunde til, at man skal lære matematik. Det vil hjælpe i fremtiden. I skal ikke svare, I skal komme med nogle gode grunde. I har et minut til det. Ja, det gør vi også. Ja, okay. Det Bare. i fremtiden. Ja. Okay, I skal indstille til men det kan I gøre Kan I ikke komme til venstre et eller andet sted? Marktoften. Det var 35 lige stil. Kan I ikke lige fortælle videoen, hvorfor I sidder her alle 4 helt holdet? Hvad er der gået galt? Fordi vi har glemt en mobil. Ja, det er jo en stor regning. Og så skal I